Hej med jer. I den her video vil jeg snakke lidt om den franske sociolog Pierre Bourdieu, og jeg vil i særdeleshed kigge lidt på et af de begreber, som han er ophavsmand til, nemlig hele det her kapitalbegreb. Han er også kendt for habitusbegrebet og feltbegrebet blandt andre, men i den her video bliver det altså med udgangspunkt i hele det her kapitalbegreb. Bourdieu deler det op i tre forskellige typer eller former af kapital. Den første og måske mest konkrete af de her kapitalformer er den, som man kalder for økonomisk kapital. Og det er penge. Det er løn, det er de penge, du får, når du får penge fra din arbejdsgiver, eller fra SU-styrelsen, eller hvis du får førtidspension, eller kontanthjælp, eller hvad pokker det nu er, det er penge, man får imellem hænderne, som man så kan bruge på at købe andre goder. Det kunne være en computer, eller en telefon, eller tøj, eller en bil, eller et hus, eller hvad pokker det nu er. Altså alle de her sådan materielle goder, som er et udtryk for, hvor mange penge vi har til rådighed. Så det er sådan rimelig konkret, hvad det her økonomisk kapital er. Det ringer sådan meget godt overens med også, kan man sige, den almindelige forståelse af begrebet kapital. Det næste begreb er det, som man kan betegne som kulturel kapital, og det bliver en lille smule, det afviger noget fra den almindelige forståelse af kapital, fordi her har vi at gøre med nogle ting, som for eksempel uddannelsesniveau, eller hvad for en titel man har i forbindelse med sit navn, hvis man er uddannet. På nuværende tidspunkt, der sidder I jo faktisk og er i gang med at øge jeres kapital, jeres kulturelle kapital, fordi I er i gang med at tage en uddannelse. Så på et eller andet tidspunkt, om ikke så længe, så ender I med at få titlen autoriseret fysioterapeut, og den titel, den fører noget med sig, den giver jer noget autoritet, den giver jer noget gennemslagskraft i forskellige sammenhænge, i hvert fald mere end det ville gøre, hvis I ikke havde den. Så titlen, den giver jer altså noget kulturelt kapital, den giver jer noget troværdighed, den giver jer noget gennemslagskraft. Og sådan er det jo med alle mulige andre fagtitler, også mekaniker, tømrer, læge, jurist. Med den der titel, der følger også en eller anden form for autoritet med, som er anerkendt i forskellige grader, afhængig af, hvem man nu lige er sammen med. For eksempel er politikere jo også noget som en titel, som der følger noget kulturelt kapital med, men afhængig af, hvor man lige er henne, og hvilket syn man har på politikere, så kan man jo tolke det som enten positivt eller negativt. Alt andet lige, så er det i hvert fald noget kulturelt kapital forbundet med det. Andre ting kunne jo også være, om man kommer fra et hjem med klaver. Der ligger jo også noget kulturelt kapital i det begreb, så man har klaver, eller man har masser af bøger stående derhjemme, og man har en kunstsamling, eller måske en reol fyldt med Mozarts samlede symfonier. Alle de der sådan samlinger af den slags ting er jo også noget, som giver en eller anden form for signalværdi omkring dine værdier, omkring hvad det er for en smag, du har. Og det er der så nogen, der vil tolke positivt, det er nogen, der vil tænke, det er god stil, det er god smag, og så vil den kulturelle kapital også kunne være noget, der falder positivt tilbage på dig. Der kan også være noget omkring kropsudtryk, for eksempel, som der står her på sliden også. Hvad er det for et udtryk, man sender? Er man meget solariebrun? Er man meget muskuløs og går til styrketræning? Eller hvad er det for et signal, man sender i forhold til omgivelserne? Er også noget, som du jo egentlig kan få noget positivt eller noget negativt feedback på, afhængig af, hvem du er sammen med, men det er altså et udtryk for den kulturelle kapital, det her kropsudtryk, den her smag, du udviser i forhold til, hvad for noget tøj, du har på, hvad for noget mad, du køber osv. Der er noget kapital forbundet med det. Den sidste type af kapital, som Bourdieu handler med, eller snakker om, det er den sociale kapital. Og det kan sådan langt hen ad vejen egentlig bare sidestilles med socialt netværk eller bekendtskab, som på en eller anden måde sætter dig i stand til at opnå noget mere, end det du har i kraft af dine egne ressourcer. Så det kunne for eksempel være, hvis jeg skulle have rense mine tagrender, jeg har simpelthen ikke en stige, der er lang nok. Det kunne på sigt være noget skidt for mine tagrender og for mit hus, men jeg kender tilfældigvis en fyr i mit netværk, som har sådan en lang stige, så jeg dribler over til ham, og så låner jeg stigen, og på den måde så trækker jeg på nogle ressourcer, han har noget økonomisk kapital, som jeg ikke har, i form af den her stige,
og så kan jeg komme hjem og få renset mine tagrender, og dermed undgå vandskader på mit hus. Det er jo en social kapital, jeg trækker på der i kraft af mit netværk, hvor jeg får løst en opgave, som jeg ellers ikke ville kunne få løst. Og på den måde så kan man jo finde masser af eksempler, hvor man via sit netværk får en fordel, eller kan løse nogle opgaver, som man ellers ikke ville kunne have løst. Så netværkets betydning, og måske også størrelsen og kvaliteten af ens netværk, er jo også noget, der på en eller anden måde er med til at styre, hvad er det for nogle mål, du kan indfri i dit liv. Fordi jo mere social kapital du har, jo større dit netværk er, jo flere mål kan du også indfri, fordi du kan trække på deres ressourcer også, ud over dine egne. Så det sociale netværk er også en vigtig kapitalform at besidde. Ja, det var ordene for den her lille video omkring omkring kapital. Sådan opsummerende kan man sige, der er jo de der 3 former for kapital. Der er den økonomiske kapital, som er meget håndgribelig, det er penge og værdier. Der er den kulturelle kapital, som mere er et udtryk for dannelse og smag og uddannelse. Og så er der den sidste, den sociale kapital, som er et udtryk for kvaliteten og størrelsen af dit netværk. Det var ordene for nu. Tak for det.